Nu. Det begynder snart. Ja, det. Hvad er det? Hvad er det? Det er nok noget, der skal være der. Ikke den der lille en der. Jo, den der. Ikke den der bolden. Den skal ikke være der, tror jeg. Jo, altså vi kan bare rulle ned. Andreas, sig hej. Sig hej. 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 Du kommer på YouTube, Andreas. Eller må jeg filme? Du skal tage et billede, sagde jeg. Nej. Jeg var allerede i gang med at filme. Nu begynder. Det går hurtigt, hva'? Ja, det faktisk. Rigtig meget. Jeg har aldrig prøvet noget vildere i hele mit liv. Nej, jeg tror vildsvinet ikke er sådan. Nej, jeg tror, det er helt vildt lige så vildt. Så en svingarm, nej, den er slet ikke lige så vildt. Nej, en svingarm, den er. Ja, det er ikke, det tager godt på. Hvad? Tre dage på. En bombi ud af den. Ja, det tror jeg. Ja, det kan vi jo. Hvornår løber den tør for hukommelse? Synes jeg har filmet ret meget. Men inden i den her 4D-biograf, så løber jeg derovre, når I kommer ud. Hvad? Vi løber. Er I klar til at løbe? Er du klar til at løbe? Jeg er klar til at løbe. Er du klar til at løbe, Andreas? Andreas, er du klar til at løbe? Er du klar til at løbe? Det er ikke mig, der spørger det. Jo, er du klar til at løbe? Nej. Nå, okay. Ja, fantastisk. Okay, skal jeg stoppe den nu? Skal jeg stoppe den? Okay. Skal jeg stoppe den?